Kære brudepar, kære bo og helle og kære bryllupsgæster. Tak fordi I må være med i dag. Mit navn det er Morten Christiansen, og jeg er administrerende direktør for Teleselskabet 3, også kaldet 3 Mobil. Og jeg tror, at grunden til, at jeg blev inviteret med, det er, at der verserer, og i hvert fald har været en sang i det nordjyske, som handler om, hvor svært det er at komme igennem til 3's kundeservice, sunget og opført og skrevet af Nils Havsgaard. Øhm, og øhm, det synes Helle i en mail til mig, var en god idé, at vi reagerede lidt på, øh, så det gør jeg her. Og jeg håber, Helle, at jeg ved min tilstedeværelse her og min, tror jeg nok, ret hurtig respons på din mail, øh, beviser, at øh, vi er lidt hurtigere aftrækket, end, end vi var dengang. Øh, nu vil jeg dog sige, at øh, vi var faktisk rimelig beæret over, at Niels at skrive en sang om os, dengang han gjorde det. Øh, og øh, det er nu en 4-5 år siden, den, var, den, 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 den blev sunget meget. Øh, men, det var omtale, og som Simon Spies sagde, så er alt omtale god omtale. Og nu til Bo. Bo, jeg er sikker på, at du får en god kvinde i hele. Jeg kender hende kun via mails. Men alligevel fornemmer jeg, at hun er en god og solid og fantastisk pige, som du skal giftes med. Du kender hende jo godt, for du har været sammen med hende i 12 år, kan jeg forstå. Så jeg vil ønske jer et rigtig langt og lykkeligt liv sammen. Jeg glæder mig i at sige ja til hinanden i dag. Og øh, så håber jeg, I får en god fest, også til jer bryllupsgæster derude. Skål og drik og, og mor jer med hinanden og have det godt. Hej så længe.